Okay. Nå, fandt dig. Og i dag, der har jeg både Saki og Nuffy Boy med mig. Woohoo! Hej, drenge. Nuffy. Nuffy Boy. Nå. Og Saki. Og Saki. Og Saki. Og Saki. Okay, en solospiller. Ja, ja. Det er... Ja. Super. Try, vi starter godt ud med det team. Hold da. Sikker en kamper. Det der, så sidder man bare lige og laver en perfekt intro, til vi kan begynde at have hold under. Okay, Saki, så tager du bare den der, det er fint. Og vi er limegrøn. Jamen, det er fantastisk. Det passer til mit pandebånd. Vi har tabt. Man vinder aldrig som limegrøn. Hvad mener du? Prøv at, hvad hedder vores team egentlig? Vi er tre seje gutter, og vi har et navn. Er det navn? Hvad er det navn? Nuffy, hvad er finder på navnet? Okay. Jeg kan kampråbet, bare roligt. Okay. Har det noget med navnet at gøre? Jeg skal finde ud af, om det... Nej, super. Det kan det godt have. Det kommer an på, hvad du giver navnet. jeg synes, Funder kom et rigtig godt shout der. De tre seje gutter. Så kan jeg mærke, så er kampråbet intet med vores... Jeg tænkte også, det bliver svært for Saki der. Vi giver ham en udfordring. Okay, men det er heller ikke, det er ikke meget med et kampråb. Det er mere sådan et holdmotto. Okay, må vi høre det? Easy peasy lime squeezy. Fordi vi er lime. Fordi vi er lime. Ej, hvor er det godt. Ej, hvor er det fint. Ej. Det bliver vi glade for i længden. Hold kæft, hvor er det lort. Det er purest det her nu. Det er jo ikke engang løgn. Sætter pris på ærligheden da. Saki, hvor mange diamonds fik du derovre? Kun tre. Kun tre. Men jeg har lagt dem derhen. Hvor har du lagt dem hen? Over i vores Dallas Chesters. Så jeg tænker bare, jeg opgraderer bare. Hold nu op. Vent, hvad? Jeg har lagt guld ind og alt muligt. Jamen, har du opgraderet? Nej, tingene koster bare mere i det her, det vidste jeg faktisk ikke. Jeg har ingen venner, så jeg er ikke vant til at spille med andre. Nå ja, det er forskelligt, hvor mange du er på holdet. Ja. Det synes jeg også, der griner vi lidt for meget i for dig. Der kunne en af os godt lige have sagt, nej, det er jo løgn nu. Det var faktisk ikke sødt, så derfor så har jeg bare købt gear til mig selv. Nu magter jeg ikke mere. Ja, Saki, du må faktisk gerne få det der svær der. Jeg kom du kommer til at købe et iron også, eller hvad? Ja. Nej, jeg kom til at købe et iron, ja. Ja, du kommer til at opgrade det. Det er jo heldigt. Pas på gul. Rød. Kig på rød. Han er lige... Red. Jeg har ham. Hvorhen? Hvorfor bygger den her vej? Det er jo fuldstændig ligegyldigt. Jeg er ikke sikker på, at du har ham. Jo, jeg har ham. Ja, han vender... Jeg kalder, hvis det er, han vender sig. Nej! Du er til at komme. Halløj. Nice. Shit. Jeg tror også, blå er også ved at komme ud til vores ø. Hvorfor kommer de alle sammen herud? Jeg forstår jeg ikke. Fordi det her festen er. Gutter, jeg kan hverken komme frem eller tilbage. Kan jeg få hjælp? Okay, jeg kommer redder. Vent, nej, jeg skal nok til ham. Han døde ham her. Nej, det er jeg også. Okay, super. Ærgerligt. Ej. Men altså, det var dumt til at gå galt, det der. Det er ikke easy peasy lime squeezy, det der. To flotte fyre på en platform. Det er... to flotte fyre. Det er næsten svært at sige, jo. Det var det faktisk. Det er svært at sige. To flotte fyre. Jeg har svært ved at sige det. Men jeg er nok også bare sprogspasser. Det er måske derfor. Og igen, der skulle vi nok have sagt dig imod, ikke? Men den er lidt slejt. Okay, blå er der. Hvorfor er det, der ikke er blevet opgraderet noget som helst? Hvad når vores armor er opgraderet? Men jeg tænker, vores forge-strenge. Det er kernen. Fuck forge. Hey. Det var aggressivt. Det var... Okay, ja, nej, det var vores seng sådan lige. Ej, drenge, hvor er I henne, altså? Ja, jeg står. Drenge, det går ikke godt, det her. Jeg kalder den. Det var måske min... Jeg skulle måske have løje med den der. Men ja, jeg står lige... Du stod og tænkte på en forge? Jamen, jeg står der. Jeg har opdateret den alle mulige. Det er okay, drenge. Det er okay. Vi har alligevel ikke planer om at dø, vel? Nej da. Vi har ikke tænkt os at dø alligevel, jo. Så kan det være lige meget. Men altså, det er jo nemt at sige, når I har opgraderet jeres gear, ikke? Står jeg her. Ja, men normalt så køber jeg faktisk ikke, hvad hedder det, Iron Gear, men det blev jeg lige lidt nødt til i dag, fordi jeg tænkte, havde overtaget midten de andre hold. Altså, hvis det er, jeg kan få lov til at få en bue, så er jeg ligeglad med, om jeg ikke kan noget gear. Du kan bare tage det der guld i kisten, der ligger kun to. Wow, der kommer, hvad nu? Rød kommer, jeg har ham, bare rolig. Ja, vi taber ikke til rød, han har transfer. Han kommer ind og prøver at tage vores seng ud. Altså, ved han ikke, det er for sent. Han kan da se ud til højre, det for sent. Jeg har en emerald. Jeg fik en af ham der. Sådan, nu skal du ikke bruge dem alle sammen på en gang. Nej, jeg sparer. Jeg er meget sparsomlig. Ja, jeg er meget sparsomlig. Jeg går lige ind i midten. Jeg tager en chance her. Jeg går rundt og tager emeralds. Vil du have nogen med? Okay. Fordi jeg kan godt komme med. I kan godt komme med. Det skal I være så velkommen til. Begge to. Please, dreng. Ikke dø. Men der er ikke rigtig noget forsvar, så lad os gå. Vi har ikke nogen seng. Nej, men vi skal jo ikke dø, jo. Nej, så er det faktisk endnu mere vigtigt, at vi ikke dør. Det er jo selvfølgelig rigtigt nok. Ja, true. Hvad skal vi så angribe nu? Skal vi gå hen og angribe blå? De noobs. Det kender jeg.
Altså, det er dem, der tog vores seng ud. Vi får hævn. Jamen, rød, jeg skal lige have rød prøver på mig i hvert fald. Og rød seng er taget ud. Ja, det var perfekt timet. Nej, hvor var det godt. Jeg dræbte en rød lige i det der seng, blev taget ud. Perfekt. Men du er stadig over der. Hej nu. Hej. Jeg har ikke rød. Hvem er det, der går og tager alt det guld? Er det dig, Saki? Nej. Saki, du har lige, lige købt en bue. Det kan ikke rigtig være andre. Jeg skal købe nogle pile. Hvis du kan købe nogle flere pile til mig for dig, så må du godt bruge alt det guld, du har samlet på det. Vi kunne... Nej, jeg skal da have et svær. Vi kunne lave et aggressivt ryk over mod blå. Lad os gøre det. Skal vi gøre det? Der er også en rød stadig lige. Jo, men de har blå har ikke, eller blå har en seng, så jeg tænker, hvis vi tager den ud, så... Den ene blå står ude på Diamond Generator. Er der nogen af der har en PX? Det kan jeg lige købe. Fordi hvad der skal jeg have for en? Det ved ikke, om der er sådan noget endstone på, så... Nå, men det er bare... Det bliver en stone. Ej, hvor havde det været drømt, det der. Jeg kan ikke se ham herfra. Det er mærkeligt. Nej, men det er det. Sådan er det med den her server. Der er, man kan ikke se ting på afstand. Nej, det, der kommer også en rød ud af ingenting. Og nu forsvandt den. Ja. Og Boone, det synes det er det pureste, jeg nogensinde har prøvet. Ej, den er ikke så god. Hvor er I henne, dreng? Det har intet med mig, der ikke kan ramme mig. Jeg skulle lige til at sige, det er nok ham, der har Boone mere. Luffy. Så stopper vi. Var vi på samme hold? Det tror jeg nok, vi var. Det var vi. Hvorfor siger du var? Åh, Luffy, pas på bedre! Ej, det er bare mig. Shit, mand. Nu når vi, skal vi have en enderpøl, eller hvad gør vi? Jamen, jeg tænker enderpøl, det er nok det bedste, jeg gør. Luffy, her. Du får lov til at holde den. Altså, jeg har... Hvad? Tre af dem der. Jamen, så skal jeg bruge en mere. Åh, pas på, blå kommer! Så kan jeg få to. Hvorhenne? Lige bag dig, mand! Hvor der? Halløj! Go! Sådan der, jeg slår ham hen mod jer, det er eneste rigtige. Der tager jeg killet, så får jeg alle points. Nice. Jeg var også lige ved at dø der, så det er fint. Åh, her, Fondok, tag det her i stedet. Jeg har ikke brug for det. Bag dig. Åh, græs. Hvor lige, de røde er helt ude. Skal jeg lige tage på deres øjne i hænden og guld og sådan noget? Jeg smadrer deres seng. Den er død. Ja, de er helt ude. Det var et lol moment. Virkelig dårlig lol moment. De er døde. Dræb dem! Super. Okay, jeg har 45 pile nu, så nu er det lige meget mere gram. Nu har jeg bare masser af den. Jeg vil faktisk sige, at røde, den måde, de er bygget ind på, det er meget smart. Det har jeg faktisk aldrig tænkt på at gøre. Ja, præcis. Men det kan godt være, det er smart, ikke? Men overvej lige, hvor lang tid de har brugt på at lave begge lag sådan. Og de er ude allerede, så ja, det var dumt. Ja, det var smart. Dårlig beslutning. Dårlig beslutning. Og det gule også ud, det er kun blå. Ja. Det er kun, ja, det er faktisk kun. Ja! Yeah! Okay, jeg har to enderpøls. De kommer. Vent. Skal jeg lige købe en ting, og så lige gå over og smække dem? Nu når jeg har en enderpøl. Den ene forlød. Nå, så gør jeg det ikke. Okay, for nok ikke dedikere dig til den. Pas på, at han vender om. Bag lige han. Jeg har den. Har du det? Skyd. Jeg er ramt. Der er nu en, der er ikke nok back på. Jeg kan ikke... Hvad vil du have? Hvad vil du have mig til at gøre? Det ved jeg ikke. Kæmpe. Skal vi ud og kæmpe? Altså, jeg har en pickaxe. Jeg kan gå derover og tage deres... Hvis de rykker igen, så kaster jeg en enderpøl over. Okay, men der står med kæmpe så. Fordi så kan Luffy bare TP til deres... Eller enderpøl på deres ø. Ja, præcis. Og så, der står to af de blå står på vores ø lige nu og hygger. Og den ene falder lige Void, så han er så tilbage på øen. Det er super du. Okay, jeg kan opgradere vores gear, hvis der jeg får en jeg står ude på Diamond Generatoren. Vent. Er ham der? Er han gået ud nu på broen? Jeg kan ikke se ham. Jeg ved det ikke. Jo, han er ude på broen. Skal... mod dig eller hvad? Nej, ikke over mig. Over mod grøn. Skal jeg prøve at tage den? Jeg har en virkelig dårlig pickaxe, så jeg ved ikke om det er det værd. Nej, han går tilbage igen. Han er opmærksom på det. Hvad? Dårlig fireball. Den skyder ikke der hvor jeg sigter. Nej, de der er så utilregnelige. De er sindssygt gode på tæt hold, men ellers er de bare lort. Eller mange af dem er også et sindssygt succes. Bare spam dem. De har en iron golem, og de har også en mand med en bue. Skal jeg skyde deres iron golem? Ja, dræb den. Jeg opgraderer lige. Hvad skal vi have? Vi skal have sharpness på vores sværd, ikke det, gutter? Sådan der. Det jo, tak. Strong. Iron golem er nede. Der sidder altså en og camper vores ø. Ja, men hvad skal du bruge den til? Jeg dræber ham. Okay, men det er bare dumt, fordi så er der en mere tilbage på deres ø. Nej, den glitchede bare ud. Han var bare slet ikke. What? Her, så jeg kan tage lige den ene enderpøl. Jeg tænker ikke, at jeg... Nå, okay, men jeg vil også... Jeg har nok til at købe en til, hvis der. Nå, okay. Nå, ja, okay. Fint. Bare gør det. Ellers skal jeg købe noget for fint. Jeg kan købe et diamondsvær til mig selv. Vil du have... Enderpøl er bedre, så bare købe et ironsvær. Det synes jeg næsten er lige så godt. Okay. Ja. Saki, arrows, mangler du? Nej, jeg har 45. Men har du så nok til et ironsvær, Luffy? Jeg har et ironsvær. Ja. Når du tænker til dig? Ja, okay. Og igen, jeg synes ikke rigtigt, at holdånden er der. Nej, men det... der er en blå over os, Ja, jeg har ikke lige noget. Nej, jeg skal nok stå og forsvare dig. Jeg spiser lige en... Okay, hvor er han? Han er bag dig! Sådan der. Hvor er det dumt? Er du gal, han bliver hakket? Ja. Så kan jeg tage det her. Nå, i kunden er det. Ja. Har du enderpøl for dig?
Åh, oh, han faldt ned. Nej. Jeg ved ikke, om det er klogt at spise det lige nu, men det gør jeg. Nå, men jeg tænkte på, altså jeg tænkte, grund til, at jeg ikke var sådan helt hype på, og, på, at du skulle købe en Enderpearl mere, det var, eller det, du måtte gerne købe den, men det var bare, der er nok, hvis man skal Enderpearl derovre, så skal man have en, sådan, så man kan komme væk igen, også bare for en sikkerheds skyld, tænker jeg. Det var derfor, at jeg måske ville have beholdt den. Nå, jamen du må godt. Nå. Og så vil jeg købe en pickaxe for det der guld. Nej, men hvis vi alle sammen har en hver, så ja, tager vi det bare. Ja, ja, helt sikkert. Helt, det er bedre, men det var bare, jeg troede ikke, vi havde så meget. Men vi har selvfølgelig hele midten selv. Hvor er du hen, Saki? Er du gået ind igen? Jeg har to på mig, så jeg er fandme nok, du kan bare få den ene. Men Saki, er du gået ind i midten igen? Ja, yeah, buddy. Okay, fordi jeg bliver angrebet igen, men det går nok. Øj, der kommer også en ud mod dig nu. Nå, det er ham eller hvad? Okay, de kommer to hårde nu, tror jeg. Eller hvad? Der står en på Diamond Generator. Nej, han gik tilbage igen. Nå, han er der. Kom nu her på noget, du ramte ikke, Saki. Du ramte ikke. Nej. Oh, shit. Okay, jeg fik hvor var du? Jeg har stået på de røde, tror jeg. Ja, jeg står bare herovre. Jeg har... Er jeg sikker på ham, den gik tilbage? Ja, 100. Okay, super. Hvorfor kan jeg ikke se en nu? Han er bare for langt væk. Jeg er bare... Jeg chiller bare herovre. Du kan ikke se Saki mere, kan du det? Nej. Nej. Hvorfor gemmer man i gården? Sådan der, nu kan vi se dig også. Halløj. Hvad er planen? Hvad er slagplanen? Jeg kommer med en enderpearl til dig, og så altså ikke bare. Jo, jeg tænker, skal vi lige hurtigt have en ordentlig pickaxe, en diamond pickaxe, som lige kan sige lidt bang. Det er dit job. Hvad koster sådan en? Den koster 12 guld, så jeg mangler lige lidt. Okay. Går vi ud fra, at de har 3 på sengen også? Det kan man gå. Det er ikke så slemt at smadre, det der. Så stopper han op. Hvem stopper op midt på broen? Er det ham herovre? Skyd over ved mig, Saki. Der er en herovre, hvis du kan se ham. Han står og kigger på mig, og han laver ikke så meget andet end bare det. Jeg kan ikke se ham, men der står jo nede på Diamond Generator eller altså. Okay, han smadrer okay, vejen over. Han smadrer vejen over. Vent, jeg er på nu, ja, men de kan ikke komme over. Skyd dem nu, okay. skyd dem nu, hvis du kan. Men jeg kan ikke se dem! Okay, skyd der, hvor der bliver bygget blocks. Der er de. Skyd. Jeg er sådan der, I fik en. Den anden står der også. Den anden er på vej ned ad trapperne. Okay, fint. Ja, det er fint. Ej, hvor vildt. Det er så mærkeligt. Det er så underligt. Det er da mærkeligt, at de ikke har lavet sådan en længere render distance til spillere, eller så lave maps det mindre, der, så man kan se dem. Jeg troede bare, det var mig faktisk, men ikke nej. Nå, jeg mangler 2 stykker guld, så er vi der. Okay, eller så er det på grund af vores render. Nej, det kan det ikke være. Nej. Vi kan ikke alle sammen have den samme render distance, det ville i hvert fald være meget usandsynligt. Det er også meget mærkeligt, hvis vi kan se hele verden, men bare ikke spillerne. Ja, er det selvfølgelig rigtigt. Ja, det er meget underligt faktisk. Okay, der er en, der prøver at komme i sådan baghold. Han løber ud til vores base. Men det finder, at der er en på hver deres diamond generator. Skal vi gøre det nu? Fordi, okay, ham der han har en boost, så jeg kan ikke rigtig komme væk herfra lige nu. Han har kun et træsvær, ham der. Skubbede ham i void igen. Fondok, er det dig, der står og har en boo-kamp med ham over på... Ja. Ja, okay, jeg løber ind i midten nu. Please, ja. Han hopper nu. Nej, jeg skød ham igen. Intet credit. Stærkt ramt, tak. Sådan, Nuki, nå, tak. Jeg troede bare, han... Men skal vi lige vente, til de går ud på en af deres en af siderne igen? Jeg gemmer mig lige, de tror stadig, jeg er derude, så. Jamen er det ikke... Eller er det bare gå? Okay, men jeg kan endda prøve mig derud, og så aktiverer jeg, for de har sikkert en trap, ikke? Så aktiverer jeg lige deres trap, bliver lavet på øen. Vent, lige ham der bygge lidt ud. Nå, sorry. Okay, men... Okay. Han er også bare lige glad. Han er iskølig, du. Okay, er I klar? Skal vi ikke have en, der gør det først, hvis der er, de har en trap? Jo. Okay, I got this. Nu, jeg rører lige derud, og så håber vi, at jeg ikke dør. Sådan, de har en trap, baby. Skal jeg bare hoppe over? I kan komme ud nu, kom ud nu. Hjælp, drenge, hjælp! Jeg er nede. Oh, shit. Okay. Hjælp! Sådan der, jeg skubbede en ud over, så går jeg bare i gang med at hakke nu. Okay, de har 3. Hold mig. Sådan der. Ja. Vi er nede til det sidste lag. Lige så snart de spawner, så tager dem. Bum! Og så er der spawn protection nu. Ja. Nå, er der det? Ja, der er begyndt at komme lidt spawn protection på nu. Oh, shit. Halløj. Skyd ham, Saki, skyd ham. Fundok, skyd ham. En eller anden, skyd ham. Jeg har ikke. Jeg rammer ikke. Okay, vi stoler på dig. Hvad? What? Nej, han kommer til at gå planken ud. Nej, du slår ham derovre! Nej! Fondok for satan! Så roligt, jeg kommer i forkøbet. Hvad tog du Enderpearl? Hvor blev han af? Havde du en mere? Nå. Ja, jeg går. Wow! Det synes jeg ikke, du sagde noget om. Og jeg har bare gået og kaldet jer ud på en af mine teamspillere, og så går jeg bare selv og gemmer. Så ikke din lyskepær. Så vandt vi alligevel. Ja, der er ingen grund til at have sengen jo. Nej. Det er opreklameret.
Og satan da, når man er lime, så går det hele limende lidt. Ej, undskyld. Det er et sandslot. Der står jeg bare, Hvor ser du et sandslot hen? På øerne. Se, vi bor i et sandslot. Nå, ja, okay, det gør vi faktisk. Det er obligatorisk, hver eneste gang jeg spiller den app under vejret. Nej, jeg har hoppet i vøj. Det kunne jeg slet ikke håndtere. Det kunne jeg ikke. Prøv at drenge, vi er rød den her gang. Så vi kan ikke bruge samme motto. Vi bliver nødt til at få et nyt motto. Hvad er vores nye motto så? Ja, det ved jeg ikke. Det kommer an på, hvad vi kommer til at hedde som holdnavn. Nå. Fondok fyr holdnavn. Kom med det hurtigt, Fondok. Det er okay. Først, der falder dig ind. Vi er rød, og vi kan godt lide grød. Det er jo ikke et holdnavn. Det er mottoet! Du spørger holdnavn over. Jeg har lavet mottoet den her gang, og så må Saki lave holdnavnet den her gang. Okay, de flyvende fisk. De flyvende fisk. Ja. Som er rød og godt kan lide rød. Sådan. Så må du lige lave en temasang, Nufi. Nej, havde du ikke lavet den? Nej, det var mottoet. Okay. Jeg kan lægge melodi til den, hvis jeg... Jamen, jeg tænker bare... Jeg hopper i vojt igen, Jeg springer! Åh nej. Synes jeg ikke er en særlig god tekst til den fantastiske melodi. Det var ligesom det skulle være. Oh, what? Okay, jeg dør nu. Hello. Der er en blå inde ved midt. Nej, skal vi så gå og kalde i stedet for Nufi og Fondok, og Saki, så kalder vi hinanden fiskenavne. Det er dumt. Ja, men lad os gøre det. Det lyder rigtig fedt. Fondok, hvis du skulle være en fisk, hvilken fisk ville du så være? En gobble. Det er okay. Det er jo ikke en fisk. Er det ikke det? Er det ikke? Nej. Fondok, jeg føler lidt, du er en torsk. Okay. En torsk? Okay. Så er du en havtask. Jeg føler mig mere som en sø... Jeg føler mig mere som en søhest. Men det er ikke... Jeg troede, du skulle til at sige. Nå, men det kan jeg også være. Alt for dig, Saki. Saki en søpølse. Hvorfor er det mig, der skal have den nederen, Tjern? Nej, den er da fed! Det er ikke i forhold til en torsk. Jo. Og en... hvad var det, du var? Jeg er en søhest. Okay, det er altså også et uslet dyr. Det er en nuttet. Der ved du godt. Jeg er ret... Er det ikke... Er det søhesten? Hallo? Hvor det er mand, Gud, oh, ham er en lækker sygt meget. Ja, det tror jeg, det er. Jeg føder. Jeg er føder for Luffy valgte den. Jeg er både flyvende og fødende. Okay, der er en til. De okay, kommer fra sand. Hvem er det, der ikke har styr på de gule? Det er mig, der har bygget derud, så jeg tager ansvar for det. Søhesten. Ja, det er søhesten. Nej, han vender sig om, han nakker mig, drengene. Til gengæld så laver jeg lige en fræk upgrade der på vores armor. Søpølsen, han er færdig. Backup til søpølsen. Søpølse, jeg er her. Han trækker sig, når han ser søhesten. Jeg føler altså, det er dårligt, at vi begge to hedder noget med sø. Ja, det er det faktisk også. Så... flodhest, det må være en fisk også. Van, alt der lever i vandet, mand. Nej, hvad kan jeg så være? Jeg vil faktisk gerne være noget andet. Jeg kan godt se, at det er måske... Er det en fisk? Nej, det... Hvad er det så? Okay, det er der, hvor der... Det er jo ikke en fisk, bare fordi det lever under vand. Jo, mand. Nej. Jo. Sådan er det. Jeg går all in på. Okay, jeg går ikke all in på rød. De jeg trækker mig lige der. Det tænker jeg er en god idé. Så skal jeg lade være med at gå all in på dem. Jeg gik all in på gul. De kommer efter. Jeg står også op til en bue igen. Det kan jeg godt. Jeg tror de er efter mig, er de ikke der? Det er de. Okay, hej. Hjælp, venner. Hvad nu? Er de kommer lige bag dig? Ja, nej, det er ikke alligevel. Jeg er ligeglad. Okay. Jeg råber bare efter hjælp. Jeg skal bare ikke dø. Nej. Vores blå naboer har overhovedet ikke vist interesse i den her diamond generator, jeg står ved. Det er ret godt. Jeg har nu 5 diamonds. Jeg har... Det lyder rigtig godt. Jeg går lige i gang med at upgrade. Vent, vi skal bruge... Saki, du upgrader. Svær. Eller nej. Armor, du bestemmer selv. Nej. Forge, Snoofy. Det er det, der er kernen. Nej, men det, så langt bliver spillet jo ikke. Okay, jeg har lige opgraderet vores forge. Så nu bliver spillet så langt. Okay, så trækker vi det bare. Man køber en mere. Hvis der vi har en diamond mere, så kan vi godt købe Samus eller... Ja, men jeg mangler et navn, gutter. Det ved jeg ikke, om I har bemærket, men jeg mangler stadig et navn. Så jeg kan ikke rigtig gøre noget indtil da. Okay, hvad er det mest usle havvæsen? Havtask. Nej, men... Jo... En makrel. Oh, der var en trap. Jeg kan ikke se noget.
Det var så dumt det der. Okay, vi skal have en pickaxe, så kan vi gøre noget damage til den. Jeg har en pickaxe, men det er kun en sten. Ja, ja, men de har heller ikke særlig gode ting derovre. Så. Okay, men prøv, jeg kommer back om kommer. Nu skal I se, noget vildt, drenge. Hvad er det vildt? Ja. Så skal der kæmpes. Jeg kan ikke se. Åh, nice. Det var Sharpness. Sådan. Stærkt. Jeg går ind og lige får nogle emeralds. Ja. Okay, vi mangler stadigvæk en jeg skal være en hvad hedder den der? Er det en nemofisk? Nej, men det er heller ikke fedt. Hvad hedder klonfisk. Ja, det er mig. Det er faktisk mig. Det passer perfekt. Super. Den tager jeg. Jeg køber den. Okay. Det er altså også det er længder bedre end søpølsen. Søpølsen. Ja, det har siger jeg siger ikke, jeg er utilfreds med mit navn, men det er lidt. Ham der hopper ned i hovedet på mig, for når jeg er færdig. Kom igen. Nej, jeg har din ryg. Bare rolig, jeg har din ryg. Saki, det er en dum idé at dø. Tak. Jeg siger det bare. Hvorfor er der, når man spiller solo, så er der 4 Emerald Generators, og når man spiller hold, så er der kun 2. Det giver jo ingen mening. Sådan for dig. Og så tager jeg sengen. Jeps. Den er færdig. Super stark. Nice. Stærk. Gutter. Ja. Under en, der spår på sexen. Ja, det kan jeg se. Han kunne bare løbe. Der er en, der kommer ind mod midt nu, hvis du er derinde. Jeg er ikke derinde. Men okay. Jeg kan da hurtigt komme derind igen. Hvorfor? Nej. Hvordan gjorde han det der? Hovle, du fik ham ned. Jamen så du det der? For noget roligt, du fik ham ned. Nu synes jeg, vi skal fokusere på de positive ting i livet. Hvad var det nu for en fisk, jeg var? Jeg kan det. Du er en torsk! Nå, jeg er en torsk, ja. Hvad er det, okay? Det er nok kort tid, så kommer til umiddelbart. Nej, det er en, hvad hedder det? Hvad er det nu for en fisk, det er? Guldfisken. Det er en guldfisk. Tænker, nå, ja. Jeg tror altså ikke, der er nogen fisk, der har sådan en langtidsforkommelse. Jamen, jeg tror, skildpadder er kloge. Så de må have en langtidsudkommelse. Det er stadig en fisk. Altså, jeg er ked af at sige det. Nå nej. Det er bare alt, hvad der lever i vandet af en fisk. Jeanette Ottesen. Det er mit dyr. Okay, der står en ude på grøn. Han har en bue. Så nu prøver jeg lige at løbe ind i midt og håber, at han ikke rammer. Og så gør det, så græder. Det gjorde han ikke. Jeg håber faktisk, at han rammer. Nå. Ja, men det gjorde han nok ikke, men nu vi. Nej, igen. Jeg kommer også ind i. Hvor er Holland? Holland er levende. Holland? Holland er levende. Det er de. Blå kommer ind midt. Der er en grøn herinde. Det er vores gamle farve. Det er for satan da. Jamen det er ikke den rigtige grøn. Er det det? Jo, det er det. Wow, den er rigtig grøn. Skal der få nogle knockbacks? Hold da op. Hvor er du henne? Det var da helt utroligt midt. Nå, øj, der er en blå, ja. Det er så ordentlige knockbacks, de kan fyre af. Ja, det er basarmen. Ja, det er der altså. Der er nogen, der har været ude og fyret den af bag en ende. Sagt, hvor mange emeralds har du? Jeg har en. Du har en super duper. Jamen, der ligger... Har du 2? Så kan du få diamond armor. Ja, yeah, men er det worth? Ja, yeah, det tænker jeg. Når du ikke har købt iron, så tænker jeg. Men vi kan da bare have en emerald. En enderpearl. Nej, ja, præcis. Jeg gider ikke bytte 6 emeralds til 1 emerald. Det ville være dumt. Nej. Hvad nu? Der er en, der slår på mig. Ja. Jeg kan simpelthen ikke se ham. Nej, men han var der jo. Og du dør. Døde du der? Nej, hvor er du? Hvor er du? Nå. Jeg er stukket i. Jeg skal tilbage og dig med dig. Jamen, jeg tror, at ham, der slog dig, det var ham, jeg tog ud. Jeg tror ikke, at jeg tror ikke, han var efter dig overhovedet. Jeg tager blå. Jeg så ham, så jeg blev mere bange. Okay, blå har... Hvad snakker du om? Det koster 6 emeralds. Ja. Når vi har tilbage i basen. Ah. Ja, okay, hvis det kostede 2, så var det da mega worth. Blå har obsidian på sit på sin seng. Blå. Ja, yeah, blå. Oh shit. Oh shit, mand. Jeg er ikke særlig god, hva. Jeg slår ned. Jeg har masser af pi. Så jeg kun havde 11, så viser det sig, at jeg har en stakker 11. Hvad? Arm, oj, det har jeg ikke. Der er tigeren altså lidt et stærkere dyr end os havvæsner. Er de tigeren nu? Det hedder han, om du er døde til. Nå, ja, han er i hvert fald lige så billig som en. Altså, butikken. Oh my god. Nej, okay. Der kan jeg ikke beskrive, hvor meget serveren lagger. På det helt forkerte tidspunkt. Den har jeg også brugt op til flere gange. Vent, Saki, hvad nu? Saki? Jeg tog bare guldet og lagde det ind i kisten, så den holdspiller jeg. Ja. Hvad med emerald? Jamen dem... jeg har ikke brugt til noget. Nej, men hvorfor? Fundok, så bruger du dem. Jeg kan ikke klare de ligger, ellers bruger jeg dem. Jeg bruger du dem.
Nej, men jeg har jo iron armor, det er jo dumt at bruge. Altså, jeg skal bare have en buge, så jeg er ligeglad med armor, fordi jeg falder alligevel ned og dør. Jamen, du mister jo ikke armor. Nej. Men du stadig, kan ikke bruge til noget, hvis det er jeg skal ikke i nærkamp. Jeg skal stå og fæle med buge, så folk kan sige, at jeg er dårlig til det. Det er også fedt. Vent, hvad er det en af jer, der er på at søge? Men kan I ikke bruge de der emeralds der? Som jeg... Hey, der er en der! Det er det, jeg siger, der er en på øen! Jamen, hvorfor? Hvorfor kan jeg ikke åbne deres... Oh! Shit! Please, ikke se mig! Ej, ikke se mig! Nøj, jeg bliver smadret! Eller hvad? Nej, det kan jeg ikke! Åh, fuck, prøv lige at se mig! Jeg... Ja, jeg kommer... Jeg kommer altså bare sprinten ud af det der. Er du sindssygt, jeg har mange blocks på den ting? Jamen, det er det, men jeg havde ikke engang, hvad hedder sådan en? Nej! Jo, nej, Fondok, for satan, du skal ikke råde, jeg er pickaxe, det er det, jeg mangler. Det er det, jeg mangler i mit liv. Åh, okay, jeg fik en. Jamen, de har obsidians. Nej, jeg bliver skubbet ud af en på vores ø. Ja, jeg fik ham. Jeg købte en bue igen, ja, det gjorde jeg. Jeg er død. Jeg er død. Hvorfor er I døde, dreng? Hvorfor er I døde? Jeg forstår det ikke. Ja, der er en, der ikke holder min ryg, Fondok. Hvad? Jeg er død. Der kaster jeg den 100% hen på din vanehalde. Vent, døde vi alle sammen? Jeg er en torsk, jeg er langsom. Var det der en rigtig dårlig runde? Var det en rigtig dårlig minut for os? Det var virkelig. Kom igen. Nej, jeg ved hvad jeg er. Jeg er en ål. Jeg glider lige igennem deres defense, mand. Det er en fisk. Er det ikke en fisk? Nej, nu stopper vi. Nej. Hvorfor er det ikke en fisk? Hvad er det så? Vent, jeg hoppede i void. Nej. Hvad hedder det? Ja, jo. Jeg har lige opgraderet vores forge. Vent. Altså, sagde du lige da Fondok spurgte, hvad er det så? Så sagde du en ål. Ja. En ål er ikke en fisk. Det er en ål. Det er... Hvorfor slår der TNT? Altså, sådan er det. Og på vores base... Det er vores seng, så drenge. Hvad laver vi? NEJ! Der dør Fondok. Ja, men altså, hvad skal der ske for nogle knockbacks? Jeg havde den her server. Jeg synes, den er lort. Og sådan er det. Sådan. Okay, Saki, nu går jeg all in. Det, lad være med det. Gå da sammen med mig. Jamen, det er da også det, jeg ved, men jeg tænker, at enderpearls er det, vi køber. Og så... Hvor det er det, jeg siger hele tiden. Vi skulle bare have nogle enderpearls. Ja. Hvor skal vi hen? Pas på, blå kommer. Nufi! Fuck blå! Hvor er han blå? Nej, blå er lort jo. Prøv at se her, mand. Vi skal bare lige... Hak ham, mand. Hak. Dak. Oh, shit, mand. Okay, halløj. Det var tæt. Fire liv tilbage. Og på, grøn kommer. Nej. Er det ikke os? Nej, det er det ikke. Nej. Lav dansen. Den frække åldans. Nej! Saki, hvor er du? Kom ja, jeg kommer stille og rulle. Nu er der lige en blok i hovedet. Skal jeg lige væk, jo? Jeg tror, Grøn, han tror, der stadig er sæt. Ja, han står og miner. Den store hat. Nej, okay. Hvor er det fedt. Jeg bliver reddet af en idiot. og det var ikke dig. Det var ikke dig, Saki. Det var ikke dig. Saki redder mig. Jeg sagde det hende. Okay, blå er aggressiv, hva'? Meget. De kommer hen til os igen. Det er en faldet. Jeg har en god pickaxe, Saki. Lad os gå. Okay, eller, jeg lad... har... Nå. Ja. Hvor skal vi hen, ikke? Jeg har to ender på, altså også, så vi skal, jeg har det hele, mand. Jeg lukkede mig derinde. Ja, så står du her og sælger mig på det groveste. Så kan jeg være jeres kampdrone, der... Hvor er det grøn, vi går efter først, eller er det blå, eller hvad? Altså, blå pisser mig rimelig meget af, vil jeg sige. Jamen, de har fælder, og de har alt muligt. Jamen, jeg er ligeglad, jeg har... Hvorfor er det, jeg stadig kun har træsvær? Hvad er det her for noget? Her, der er emeralds i den der kiste til brug. Jamen, dem har vi brugt på ender på, så lad nu være for en dog, ikke nok. Men du har ikke engang armor, jo. Grøn kommer. Grøn tror jeg stadig, det er en ting. Wow, halløj! Okay, Fondok, jeg tror, jeg ved, hvorfor du døde før. De er meget glade for den der stik der. Nå. Det er ikke kiks. Nå, er det... Skal vi... Altså, jeg kan ikke komme ud, for jeg har ikke nogen... Nej, vi skal heller ikke ud, når ham der, han bare kan slå os i void på... Jo, vi skal det. Tak. Ud og kæmpe. Sådan der, ned med ham. Ja, ned med ham. God calling. Vent. Vent, jeg skal ind igen, jeg har ikke noget... Okay, jeg går ind her. Ja. Så har I både lavet... Ja, okay, jeg har to engang. Men har du en pickaxe? Fordi jeg har ikke... Jeg har en pickaxe. Og jeg kan købe dig en pickaxe også. Jeg kan også købe noget... En axe, men jeg tænker, en pickaxe er bedre. Her, Saki. Stik mig den. Jeg er din provider. Nå, du har sådan en diamond en. Ja, jamen, jeg er det fancy. Hvorfor deler du det mig? Her. Jeg har også sådan en der til dig. Jeg deler ud af godterne, jo. En sugar daddy. Ja, det kalder de mig ude i byen. Har vi noget, vi kan opgradere nu? Det gør de ikke, det kalder de mig ikke bare lige. Vi skal... har du mange diamonds, har du? Jeg har... ikke nogen. Hvis du havde sagt 4, det havde rigtig rart, så kunne vi tage andre. Okay, hvis jeg havde sagt 15, havde det også været fedt, ikke? Mm. Jeg kaster en ice fish, som den jo så fint hedder. Skal vi se, den kan godt dræbe ham der. Er du klar? Nej, lad ham gå. Nej, ice fish, hvad laver du?
Det er nok det største pengespil, jeg nogensinde har set i mit liv. Vi har en trap hen på den. Altså, vi kommer ikke derhen og nakker dem. Så tag grøn eller sådan noget i stedet for. Eller tag rød. Nå, hvorfor nej, er det grøn også. Og skovester også? Altså, hvad er det, der sker i den her grøn kommer, grøn kommer, grøn kommer. Ja, der er en blå bag ham. Han faldt ned. Kommer den grøn. Jeg rammer ikke. Nu fjerner ind. Rammer ikke en skid. Åh, han er oppe her. Det er fint. Lad ham komme op der, mand. Sådan der. Sådan. Nej, du, din kill-stiler, altså. Nej, så stopper vi. Nej, mit hold, det er lige meget. Det er lige sådan. Meget, ikke sagt? Præcis. Skal jeg lige gå ud og hente nogle diamonds, så vi kan få protection på? Hvad? Siger du, det er dumt? Nej, det, jeg sagde ikke det. Nej, jeg, det ville jeg nok ønske, jeg havde sagt. Jeg ved, det er dumt. Nej, jeg sagde, du er en idiot. ja, få noget protection på prøv drengen, prøv at se, altså. Hvor glade vi kommer til at blive, når det er, at vi først får det, altså. Jeg køber TNT hele tiden. Investering det her nu. Jeg tænker det er godt med noget TNT. Jeg synes altså, I skal ud og kæmpe. Jeg synes også, vi skal ud og kæmpe. Ja, vi skal så meget ud og kæmpe, men nu skal vi lige... Tag blå nu. De går efter grøn. Ja, nå ja! Løb, Saki! Og så Enderpearl, når vi kommer herover. Eller hvad, skal vi spare Enderpearl til? Hvis de er lige derovre. Fordi når de kommer tilbage, han er lige ja, der. Ja, bare løb. Alle er væk nu. Alle sidst, væk. Jeg aktiverer jo en trap. Nej, alle er væk. Alle er væk. Jeg kan ikke se dem. Åh, okay. Oh, shit! Nice. Hvor blev du af? Saki, han gemmer sig på deres ø. Jeg tror, jeg er bandet, Saki. De løber nu. Den ene er løbet. Ja, se, jeg lukker dem herind med dadler og fromage. Kom så. Ja, der er en tilbage inde i deres... Tag ham! Han har set dig. Han kigger simpelthen. Han what? Jeg kan ikke beskrive, hvor meget han TP'er og hacker. Ja, det så jeg godt. Det var det mærkeligt. Nej, slå ham ihjel! Der er en til, Saki. Slå ham ihjel, hjælp. Snuffi, jeg lå lige tilbage. Det er fint. Ja, hvor du hen og redder mig. Men jeg er inde i midten. Jeg samler lige sådan, så vi kan få Enderpulse igen. Ja, jeg dør nu, Snuffi. Kom igen. Hvad? Kom igen? Hvad? Jeg kan ikke... Ej. Klarer du den ikke? Du klarer den? Jo. Han er stadig levende. Har du måske ikke Golden Apples eller hvad? Overhovedet ikke. Det er det urutinerende. Der kommer en blå mand efter dig. Ej, nu stopper det simpelthen med, at der er mænd efter mig. Her, tag dem her. Nej, men bare kom og red mig. Han falder ud. Skal jeg redde dig? Ja, tak, jeg redder dig. Godt lavet, okay. Vi kommer aldrig over til den der, jo. Har det jo jeg har ikke en kat. Sådan er de. Hvad er der galt med katte nu? Nej, men altså, jeg kan jo ikke både være en fisk og en kat. Saki, vi skal... Jamen, jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad Saki snakker om. Jeg har to inderpøls. Hvorfor er det? Fordi... Brugte du ikke den anden? Nå nej, det var kun mig, der flygtede sådan der. Jeg flygtede med en inderpøl. Jeg købte en ny. Måske skal vi købe Diamond Armor. Det koster lidt lige meget. Grøn seng er død. Men vi kommer ikke til at tage der seng ud. Vi skal lande oven på den der kasse, før vi overhovedet har en chance. Jo. Vi skal købe obsidian, så skal vi mure os selv ind med obsidian, og så bare drille ned igennem. Drrr. Ja, jeg er oppe fra. Jo. Jamen, ja, hvad har kostet obsidian? Jamen, det koster alt for meget. Det koster 4 emeralds. Det sker ikke. Altså, det sker ikke. Så vil jeg hellere dø. I skal altså skynde jer, fordi at de har snart taget grøn, og så har I ikke så fokuseret på det, der sker, jer. Det er, nu skynder vi os nu. Fordi de har snart taget grøn. Hvad laver du? Ja, vi skal fremad jo. Jo, men kan du ikke lige bare lige til jeg var klar måske også, eller sådan noget? Jo, men jeg står bare lige herude, fordi så kommer jeg op, og så prøver jeg at se, om jeg kan indre på mig ja, op på den der okay. Kasse. Jeg har en sølvfiskfarm. Du rammer ikke. Okay. Hvad? Får nok lavet noget værd med det der? Er vi kold eller hvad? Er jeg den flyvende fisk? Det tror jeg nok, jeg er. Kan jeg komme op på den kasse? Selvfølgelig kan jeg det. Eller skal jeg nej, komme op tak, du bliver skudt ned nu. Nej, der skyder efter mig. Hvad er det for noget fisk? Du var ikke en flyvende fisk. Kom så! Silverfish! Angrib! Nej, nu er der en, der går op på kassen. Jamen, jeg tror... Mine silverfish, de røg ud over, gør de? Eller bliver de ramt? Jeg tror, de bliver skadet derovre. Jeg har tilbage, vi er så færdige nu. De bliver skadet, tror jeg. Men de har jo en trap mere nu. Nå, skal vi komme der herned eller hvad? Du. Jamen, de ved også jo. Okay, op på taget, Saki, op på taget. Skyd den tilbage, hvis du jeg kan. Tror ikke, jeg rammer taget. Jeg rammer taget. Nu, Saki! Sådan der, super! Ej, en enderpearl. Og de er opmærksomme på mig. Det er kun mig, de ser. Sådan, sengen er væk. Nice, så skal vi bare... Pas på, Saki, jeg skyder dem ud! Nice, du finder dem! Genial timing, Luffy! Og så TNT over det hele! Stress dem! De står derinde! Saki, jeg dør! Nej, Luffy! Dræb den! Jeg kommer til at klikke på deres villager! Luffy! Jeg kan klikke også! Nej, deres villager redder dem! Drenge! Sådan, det er væk! Væk! Vent. I fik blå! Ej, man ved bare, det ender med grøn vinder. Er du galt? Det er Team Spirit. High five, Saki. Det er det, ja. Hoppe. I burde have været mere heldige. Oh my god.
Eller jeg mener, prof. Nej, nej, det var det, jeg sagde. I kunne ikke være mere prof. Vent, vi kan kigge i deres kiste nu. Kan vi? Oj, Saki, vi skal opgraderes. Her, tag halvdelen af ender på, eller emeralds. Jeg har ikke et stensvær mere. Hvor er Lars Grøn henne? Nå, han står og gemmer sig. Jeg vil ikke spoil for meget, vel, men han står som en falk. Nej, vi skulle have købt enderpearls, wow. Jeg har en enderpearl, ja. Jeg kan også. Nå, jeg ikke bliver... Okay, de har også opgraderet den her fuldt, jo. Ja, men det er det, jeg siger, man skal opgradere den der. Okay, det koster 20 diamonds at få på protection 3. Hvor mange diamonds har du? Det behøver I ikke, dreng, det er én gut. Hvad siger du? Nu, vi skal tage den her stille over 11. Jeg har lige droppet. Vi mangler kun én, så lad os gøre det. Nej, lad os da komme ud og kæmpe mod ham mere. Nej, men jeg har ikke nogen enderpearls. Det er lidt noget skidt. Det er jo lige meget. Jeg kan ikke komme derud, så dør jeg jo. Kan du, hvis da jeg går derud og lige distraherer. Jamen, Saki, hvis vi venter lidt, så får jeg, fordi der, de har opgraderet den så meget, så... Fonda, kan du lige forklare en Ufi, at vi ikke skider at vente mere? Du skal jo ikke vente en Ufi, vel? Fordi at han står og har 16 liv, ikke? Nu er vi jo klar. 3, det er jo, mod 2, det er jo lige meget 1. med liv, altså, når han... Løb. Jeg er enderpødet, Ufi. Okay, kan jeg komme herud? Hvor enderpødet er han? Løb. Han er bag mig, eller hvad? Nej, han er inde på midten. Nu er vi, Saki allerede inde på midten. Kom nu. Vent, nej! Det der, nej! Det jeg troede, vi var grønne lige pludselig. Det er godt lavet, Nufi. Jeg springer ham. Sådan der, nice. Og så tager du ham. Kom så. Og jeg tager killet. Boom, man. Explode dun. Øj, kunne jeg smadre verdenen? Okay. What the fuck? Wow. Sådan. Tænk, vi har svandt den. Hvad siger du lige på den måde? Stærk spillet, Fun Dog! Nej. Virkelig god holdindsats for de flyvende fisk. Du var en søpels. Tusind tak, fordi I har set med på den her video. Hvis I kunne lide den, så smid et like og subscribe til alle vores kanaler. Tjek de her to ud. I kender dem sikkert allerede, men hvis ikke, så er der et link til dem i beskrivelsen. Hvis I husker at putte det i hvert fald. Det er sket, jeg glemmer det. Vi ses! Hej hej! Hej. Hvis du godt kunne lide videoen og kunne tænke dig at se en, der minder om, så klik det øverste billede over til højre. Men hvis du godt kunne tænke dig at se noget andet inden for Minecraft, så klik det nederste billede over til højre. Og hvis du også skulle være til noget andet end Minecraft, så klik ikonet over til venstre. Det er et link til min second channel. Nu er der også travlt, hvis du skal nå at klik. Klik nu!